Jeg hedder Lene Gundahl Sørensen. Jeg er uddannet arkitekt og arbejder her i Arkitema som kreativ leder for vores plan- og udviklingsteam, og så arbejder jeg med byplanlægning og byudvikling. Jeg er rigtig glad for mit arbejde, fordi det er afvekslende. Jeg møder en masse mennesker, jeg kommer ud blandt en masse mennesker. Det er interessant at sidde og forsøge at holde balancen mellem det private og det offentlige. Interessemæssigt for eksempel mellem nogen, der stiller nogle krav, og nogen, der har nogle ønsker. Det synes jeg er rigtig interessant at prøve at se, om jeg kan finde den her gyldne middelvej og få alle til at stå på en fælles platform. Jeg bliver ikke mødt med fordomme, fordi jeg arbejder med byplanlægning, men jeg tror, der er mange. Jeg møder mange, der ikke sådan helt ved, hvad det går ud på, og ikke har forståelsen af, hvor bredt det er, for eksempel. Og at man som byplanlægger er med i nogle interessante faser, fra vision, borgerinddragelse, politikerinddragelse, og så til jo tit ofte også til projektet er slut og står færdigrealiseret. Det er man i hvert fald, hvis man arbejder i en arkitektvirksomhed, som jeg gør. Fordi vores bygningsarkitekter og vores landskabsarkitekter, de overtager vores planer og udfører dem. Så det synes jeg er rigtig interessant. Jeg vil anbefale alle unge arkitekter eller arkitektstuderende at følge med i for eksempel de lokale medier. Aarhus Stiftstidende har deres egen byudviklingssegment, hvor de jo deler rigtig meget, og der er rigtig meget debat. Og så vil jeg anbefale dem, at hvis man interesserer sig lidt for den skala der, så dyrk det, hvis du er på arkitektskolen. Hvis man måske har en lille drøm om noget planlægning, så kan jeg også anbefale at starte ud i en kommune, fordi man får en rigtig stor indsigt i noget af den lovgivning, der ligger bag. Man får en rigtig stor indsigt i, hvordan kommunerne arbejder og forstår den her arbejdsplads, hvor man jo arbejder ind i en politisk verden. Og det er et rigtig godt grundlag for at komme ud i det private. Men jeg hopper ud i det. Det er mega spændende, og der er super mange forskellige aspekter i at arbejde med byplanlægning, som er interessante.